Captain Gunter, that would advise you to see you. I'm scared of your fucking raiders, man. Still alive, I'm not last one of them. Jeg står stadig ved den gang, da de kommer fra begge siden. Både spillere og Raiders. Jeg kan tage en Gen 4 High Mobility, der har 23 og 62 med udsætter, eller din Kirasa, hvad vil du helst tage? Din Kirasa er rigtig smart. Bare et hvert sådan noget med udsætter. Okay. Jo, eller altså, MP5'eren er klart for foretrækken, men alt andet har de lavet med. Jeg har. What the hell is wrong with you? Come out, you coward! Gonna kill you all, bastards!
Нихуя нет тут никого. Shit, what's your problem, man? Den er sgu ikke derinde, der kommer ud der. Han tog mig først, når du var tættere på ham, ikke? Altså.